Malerfirmaet Brødrene Steinfert blev grundlagt i 1973 og har siden dengang løst en lang række store og små maleropgaver. I dag beskæftiger firmaet mellem 25 og 30 personer, og medlemskabet af både Københavns Malerlag og Danske Malermestre er kundens garanti for, at malerarbejdet bliver håndværksmæssigt korrekt udført. I vores firma der påtager vi os stort set alle opgaver. Det kan være renoveringer af kontorer, ombygning, nybygning, facadearbejder, men også private kunder har vi et stort antal af. Brødrene Steinfert har et service-minded og veluddannet team. Når der opstår et akut behov hos en kunde i Københavnsområdet, så kan vores servicebiler hurtigt nå frem. Vi arbejder professionelt og lægger vægt på, at alle opgaver bliver udført til kundens tilfredshed. Nøgleordene hos Brødrene Steinfert er kvalitet, præcision og tillidsfuldt arbejde. Vi arbejder for at skabe optimale rammer, for vi ved, at malerarbejdet altid er det første, man ser på et nyt bygningsværk, og det, som gør en renovering fuldendt. Vi spiller derfor en vigtig rolle, hver gang vi udfører en facaderenovering eller maler nybyg. Ved aldrig at gå på kompromis med kvaliteten af materialerne og med det arbejde, der skal udføres, har malerfirmaet Brødrene Steinfert dannet et godt fundament for at føre et firma med traditioner ind i fremtiden. Husk, ring bare. Vi kender ikke til helligdag.